men nu er jeg gæsten i dit Brian Mørk talkshow. Ja, og jeg kalder også Brian Mørk alligevel. Det er okay, ikke? Det er fandme. Okay, og så synes jeg bare, vi springer ud i det. Herren, jeg har her, han er stand-up-komiker jo, men det er så ikke lige den funktion, du er her den her eftermiddag. Nej, nej, nej. Du er her i virkeligheden, fordi at du er formand for den her herres fængklub i Danmark. Han er til himmel, han er til helle, og vi er som jo er Hansi Hinterseer. Ja, det er dejligt. Tysk slagerkonge, slagerkonge. Slagerkejser, tror jeg, du vil finde, hvis du finder rigtig efter. Han er ikke bare kongen, han er kejser over hele det store imperie. Slager imperiet. Jeg er nødt til at vide, hvorfor du er så vild med ham, og hvorfor du har valgt at være formand simpelthen for fanklubben for Hansi Hinterseer. Har du ikke hørt hans musik? Altså, hans musik er jo det, der ligger dybt i alle os ariske mennesker. vi kan jo, du ved, alt, hvad der kommer fra alberne, og det er alt, hvad der kommer fra alberne, er jo sukker for mine ører og min sjæl. Og det er ikke, fordi du blev ældre eller noget? Du er bare... Nej, jeg kunne lide Hansi Hinterseer, siden jeg var 3 år gammel, og dengang var han engang populær. Så det er, det er ret. Jeg var den første, muligvis den første Hansi Hinterseer-fan i verden. Det kom bag på ham. Da han var, hvad har han været? Han har været 22 på det tidspunkt, og fik et brev og en lille børnetegning af en meget, meget ung Brian Mørk, som var stor fan af ham. Og på det tidspunkt var han ikke engang begyndt at lave musik, så det var jo, altså, det kom bag på ham også. Nu kan jeg jo godt forstå, at du står og taler udenom, fordi jeg ved jo noget helt andet. Jeg har jo snakket med flere af dine bekendtskabskreds, og jeg har jo faktisk fået at vide, at du faktisk ikke rigtig er til Hansi Hinterseer. Grunden til, at du er formand, det er din fetish generelt, fetish for ældre damer jo. Ja, okay. Jeg er glad for, at du afslører det her på Åben Radio. Altså, jeg har jo hele tiden brugt det som en form for skalkeskjul, at møde ældre damer til Hansi Hinterseer koncerter og den slags autografunderskrivninger, hvor jeg har stået ved siden af, og lavet som om, jeg arbejder sammen med Hansi Hinterseer, bare for at skaffe noget rynket kørvel. men jeg håber ikke, at det rynkede kørvel hører det her radioprogram, for så har du ødelagt min fremtid, og tak for det. Jeg har i hvert fald også, jeg har også læst samtidig i et tidligere, da du var lidt mere åben om det her, det var du rent faktisk tidligere i din karriere, inden du dukker op i fjernsyn og sådan noget, der er du lidt mere åben omkring det her behov for ældre damer. Ja. Der er jo også læst, at hvis de ikke har et gebis, de kan tage ud, så er det overhovedet ikke interessant. Nej, altså muligvis det første spørgsmål, en ældre kvinde får fra mig, det er, om hendes tænder er ægte. Og hvis hun stolt siger ja, så er jeg væk, så er jeg gået. Der er ingen grund til det. Altså, og det er ikke engang kun på grund af det fysiske. Det er også noget at gøre med, at sådan en mund uden tænder, med læber, der hænger ned over tomme gummer, er bare på en eller anden måde indbydende. Jeg ved ikke, hvorfor. Det minder mig måske om et skød. det var helt andet. Du har også en, par ryg. Du klæder dig ud samtidig. Ja. Og du har blandt klædt dig ud som Richard Ravnvald, som også er en herre, vi kender som sanger. Og det har du også gjort for at score rent faktisk. Og det er noget, der har givet problemer på flere plejehjem, blandt andet i Næstved. Jamen problemet med Richard Ravnvald på ryggen er jo, det er jo ikke hans hårperyg, jeg har. Det er jo hans kropsperyg, jeg har. hvilket betyder, at jeg er nødt til at tage tøjet af for at vise den. Og det bliver sgu... de ansatte på de her plejehjem bliver nogle gange... altså helt forfibet og forarvet, når jeg kommer valsende nøgen i min Richard Ravnvald Chewbacca-outfit. Så det er ikke, fordi du ikke synger lige så godt som ham? Det er noget helt andet, der gør det? Det er helt andet, fordi at, de kan ikke lide, at man kommer gående med, som sagt, en Chewbacca-agtig Richard Ravnvald heldragt, hvor der afslører alt det gode, både til gården og gaden. Det kan de ikke lide. De bliver rasende. Og det er en fantastisk gæst, jeg har den her eftermiddag. Brian Mørk på Radio. Hvordan er det at stå på den anden side? Det er frygteligt. Du er jo vildt god til det. Det er frygteligt. Jeg er glad for, at det ikke er mig, der sidder i sofaen i mit eget program, du. Det lover jeg dig. Der får vi dig ikke at se. Nej, det kan jeg sgu ikke. Og der dukker jo mere op, Brian. Ja, der kommer en ny sæson 3 til foråret, tror jeg. Mm. Der regner jo med, at jeg bliver inviteret ind nu. Jeg har sådan lært det. Jeg har aldrig skrevet på listen. Gjorde det jo vildt godt ved den første udfordring, du gav mig tidligere. Jamen, du går med i det første program. Dig og Kasper Christensen er gæster i mit første program. Sådan. Så kan han lære det ham, Kasper, ikke?